Og nu til sporten. Superligans nuværende tophold, OB, har 6 UCN-studerende i øjeblikket. Vi har sendt rapporter ud for at snakke med dem om, hvad de synes om Sport in Progress som initiativ. Vi stiller om til Mark Severinsen. Ja, vi står herude på OB's træningsanlæg. Vi har en aftale med nogle OB-spillere, der studerer på UCN, om at vi skal komme og interviewe dem omkring Sport in Progress. Lige nu der sidder de inde bag den her dør og er i gang med nogle virkelig vigtige forberedelser til søndagens virkelig vigtige topkamp mod Brøndby. Så lad os gå ind og se, om ikke vi kan få lov at forstyrre dem. Og hvad skal du have for møbelskaftet? Den er dyr, det er 10. Hej Thomas. Vi er lige i gang med at spille. Vi havde en aftale nu, klokken den er... Ja, lige se her. Vi har vigtige spil kørende her, og han er i fængsel, og jeg fører spillet, kan du se. 20 minutter, så er de gået ud igen. Det er virkelig, det er få spørgsmål. Vi havde en aftale nu. Stop nu. Augo, kom nu, vi skal lige spille færdigt. Ja, vi spiller færdigt. Jeg mener, gå lige ud. Vi havde en klar aftale. Ja, men nu er det ude med dig. Jeg er ved at vinde det spil her, det er det vigtigste lige nu. Ja, det er din tur. Ja, nu skal ja, men det er nogle få spørgsmål, Thomas. Det er ked af, men vi lavede en aftale. Jeg skal have 6.000 for det. Du kan få 4. 4? Ja, det er jo det går købt. Det må jeg sige. Vil du tilbage? Nej. Kan vi tage nogle få spørgsmål? Så lige det enkelt, hvis det er. Nej, for Augo. Vi sidder midt i et spil. Det er jeg glad for. Det er jeg ked af. Det må I undskylde. Lige få spørgsmål. Thomas Augustinussen, til Sport in Progress, der har vi en CrossFit-turnering. Ved du, hvad CrossFit er? Jeg har en idé om det. Det er noget med, at man står med nogle vægte og skubber over hovedet og sådan noget. Derudover så har vi en FIFA-turnering. Ja. Det spiller du vel også? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Jeg spiller kun fodbold på banen. Du spiller ikke FIFA? Nej, det er for gammelt til. Det er for gammelt til? Okay. Hvad er det for nogle spørgsmål? Ja, det er lidt mærkeligt. Skulle vi ikke have det på søndag? Jo, men I burde egentlig ikke også forberede jer til Brøndby-kampen? Jamen, det er vi i gang med her. Altså, jeg får lige opbygget lidt selvtillid og får lidt ekstra penge ind på bogen, så det er vigtigt for mig. Det virker ikke som... Ja, men sådan oplader jeg, så det er okay. sådan, jeg gør det. Okay. Er der nogen af jer andre, der eventuelt vil være med til at... Ej, nu står det. Det gider jeg ikke mere. Det er fandme god.